Problemet for vores projekt har været, og er til dels stadigvæk, at der er mange mennesker, der ikke ved, hvad et ældreråd er. Enten tror de, det er ældreområdet, eller også tror de, det er ældresagen, eller noget andet lignende. Og et ældreråd, det er et råd i kommunerne, som er blevet lovbefalet. Karen Jespersen, der var socialminister i 96-97 blandt andet, hun fik vedtaget en lov 1. januar 97 om, at alle kommuner skulle have ældreråd. Meningen er, at ældreråden de skal rådgive kommunalpolitikere i alle ældrepolitiske spørgsmål. Og desuden skal de høres om alle forslag, som vedrører ældre. Så møder vi også ofte den misforståelse, at ældreråd, det er noget med ældre, der har problemer, svage ældre. Det er dem, de skal hjælpe, og det skal de naturligvis også. Men de skal også udtale sig om spørgsmål for raske ældre. Alle borgere på 60 år derovre har brug for, at der er nogen, der ved, hvordan det er at være 60 år derovre i en kommune. At de udtaler sig om, hvordan skal pengene bruges, hvordan skal det prioriteres. Enhver kommune, de har nogle økonomiske rammer, som de er nødt til at holde sig indenfor. Og de skal naturligvis respekteres. Men inden for de rammer skal man prioritere, og ældrerådet skal være med til at hjælpe kommunerne til at prioritere bedst muligt i forhold til borgere på 60 år. Og det betyder utrolig meget, at vi har mulighed for at komme ind og se lovforslagene allerede, når det bliver fremsat. Sådan at hvis vi har kommentarer til dem, vi kan nå at sende vores kommentarer ind til Socialministeriet eller et andet ministerium, hvad det nu er. Allerede mens det er lige efter mellem første og anden behandling. Det kan ikke hjælpe noget, vi venter med at komme med kommentarer til tredje behandling, hvor lovforslaget stort set er vedtaget. Fordi så har vi ingen mulighed for at påvirke det,